Det er går helt af bukken. Nej. Så vender skoen. Det er så fedt. Det er derfor, Alex han siger, at jeg starter. Fordi når det første er ham, så er det ingen chance. Nej, den er lost. Ah. Hey, sit still. There we go. Perfect stand. Og han slår bare til Det skal man også, ellers bliver det jo ikke sjovt, når man fast har røde fingre. Ej, hvor kæft, det er heldigt, mand. Jeg havde min hånd herude. Man kan bare gøre sådan her omkring. Bare give ham en lussing i stedet for. Ah! Fuck, man, det gik stærkt, det der. Kan du se slå? Nej, jeg kan ikke engang nå at se det Hvor her. mange frames per second er den der? Hvor mange kan du sætte ned? Er det 50 frames? 30. Så kan du måske sætte Fuck, det er heldigt, mand. Det der, det er så close. Alex, du er så ringe. Flyt dig, René. You're blocking the action. Jeg synes, du kommer længere og længere bagud, Alex. Du ender ude midt på taget, jo. Man kan ligesom se, hvordan den... Hvad det hedder... Den Satan, det er så asiatiske fjende ligesom presser ham ud mod kanten. Det begynder snart at gøre nald, det der for Alex. Hvor er det godt. Nej, hvor du ringer, Alex. Du må ikke gå i offense. I can do it. Det er fordi, du bliver ved med at trække tilbage. Kameraet overhovedet nu at fange det. Men han gør sådan her hele tiden. Jeg skal tage noget roligt. 2, 1. Men det var så... Fuck, hvor du stinker, Alex. Hvor det griner. Combo breaker. Alex. Prøv lige, kom her. What? Hvor er det sygt, det der. Den er mega rød. Og blod over. Ja, han kan ikke bruge den anden hånd længere. Nej. Ja, okay.